Jeg jobber i et firma, som i dag hedder Seaproof Solutions. Vi startede med Marine Elastomers, som vi synes var et godt navn, men så fandt vi ud af, at ved hjælp af et firma her i Bergen, og faktisk ved hjælp af lidt designstøtte, fik vi et navn, som hed Seaproof, som der var fire træf på på internet. Dengang vi tog det, så synes vi, det var et godt navn, og det var så en person her i Bergen, som var med til at hjælpe os til at få et navn. Vi har nu leveret kabelbeskyttelsessystemer til 11 vindparker med en type system, og vi er gået videre og i gang med at levere systemer og projekter til ganske store vindparker. Vi har leveret til Horns Rev 3, som er et vindprojekt, som fik lidt overskrifter, fordi at det var vældig billigt i forhold til mange andre projekter. Vi er i gang med at afslutte forhandlingerne for at levere ting til Kriegers Flak, og i første omgang så er det bare USS'en, som Vattenfall, det samme kunde, har vundet. Og vi sidder ude i, jeg sidder der ikke, men resten af bedriften sidder nu og jobber med Dong på et vældig stort projekt, som vi ikke har lov til at sige, at vi har fået en kontrakt på. Og i engelsk sektor. Men det er klart, at fokuset er helt klart på kostnader, og når det har været på kostnader, så næste omgang, så er det på kostnader, og i sidste omgang, så kigger man så på kostnader. Det er de tre vigtige ting, som gælder i offshore vind. Og hvis jeg skal sige noget fornuftigt og også positivt til politikerne, så må jeg sige, at jeg var vældig glad for at få Conny Hedegaard og Kreutzer i tale, da de var en tur forbi her i Bergen, og snakke lidt om, hvad skal der til for at få omstillingen til at fungere. Og jeg blev vældig overrasket, for jeg tænkte mig ligesom, at det her, det er ligesom, undskyld, jeg kom fra Danmark, og så ligesom, der kom det norske politiske apparat i gang, og jeg så mig ligesom sådan 5-10 års plan på, at nu begyndte der at ske noget. Og så sørme dukker GIEK og Eksportkreditinstituttet op ude hos os for to uger siden og fortæller, nu er vi faktisk interesseret i os at gå ind og støtte mindre bedrifter. Vi er interesseret i at se på ting, fordi når vi nu ser på, hvem det, og som der bliver sagt, det er vigtigt at være konkurrencedygtig i priserne videre frem. Og det er klart, sådan som Hywind Scotland, folkene, der kommer fra miljøorganisationerne her i Norge, de falder ned af stolen, når de hører om, hvad er strømprisen, som Statoil får per kilowatt-time, som bliver produceret eller skal produceres på Hywind Scotland. Og det er klart, at de priser må selvfølgelig voldsomt ned. Og PT, så er man i stand til at komme vældig langt ned på bundfast offshore vind. Og det er vældig vigtigt, tror jeg, at offshore flytende vind, de hænger sig på der, i stedet for at skulle udvikle ting specielt, fordi vi havde jo et lille eksempel her i Bergen, hvor vi skulle udvikle en 10 megawatt vindmølle, og det var no problem. Det kan vi gøre i Bergen, det var ingen problem. Mens de store udviklere har jo prøvet, der et selskab i USA, der gik konkurs med en 10 megawatt vindmølle året før, at Røgstein startede selskabet her i Bergen. Og jeg har ikke lyst til, at der skal hældes en masse millioner ud i projekter, som ikke bliver til noget. Det må være konkurrencedygtigt. Og hovedbudskabet der, det må være, at hvis man skal drive med noget, som man skal flytte ind i offshore vind, så må man altså have en teknologisk basis. Så du kan ikke sidde og se, at det er vældig fint at komme med nye teknologier og sådan, men du må have et teknologibasis, så hvis der skal støttes noget i Norge, så må jeg jo give delvis Umo ret i, at det må være en teknologi, som eksisterer og kan bruges. Vi har haft en lille udvikling i offshore vind, hvor vi startede med at skulle lave verdens bedste kabelbeskyttelsessystem. Vi har leveret 11 systemer. Vi synes, det var en fantastisk succes. Vi gik og ventede på, at vi virkelig skulle få, verdensherredømmet, men det fik vi ikke, for vi havde verdens bedste system. Og en af problemerne med verdens bedste system, det er, at det koster penge. Mens der var nogle andre, der leverede noget, som var væsentligt rimeligere, vi er heller ikke markedsleder. Og det bliver valgt, for i dag så er CAPEX, altså det beløb, man betaler, når man investerer i en ting, det er alt overskyggende. Folk, til og med i egne bedrifter, har jo oplevet folk, der i det, der hedder EPC, altså udviklingsafdelingen, der køber tingene, de prøver at snyde dem, der skal drive selskabet, altså skal drive vindparken senere. De eneste, der har haft skulderbredde nok til at sige det til mig direkte, det er EDF i Frankrig, som har sagt, ja, vi vælger et system, som er billigst,
Fordi at det ikke er mit problem, hvordan det her det skal vedligeholdes, når det skal drives. Og det er ikke min job, siger ham, typen dernede. Og du kan være helt sikker på, at jeg tager heller ikke jobben som O&M-manager, når det her system her det er bygget. Det siger jo lidt om tingene, som faktisk driver i offshore vind. Så i morgen så skal jeg sidde med et lille dansk selskab, som er interesseret i at vide, hvad vi skal gøre, efter vi har leveret til det her ganske store engelske projekt. For de er interesseret i at få endnu billigere vindparker. Det er ikke fordi vi bliver presset, men E.ON og forskellige andre selskaber kommer og siger, at de må vinde kontrakterne på en e-auction eller en anden form for konkurrence, som Statoil også var inde på. Og det vil sige, at hvis du har en... Altså, toppen af næringskæden må slås for at få ordrene, så er det klart, så kommer de jo ikke til en leverandørindustri og sige, ja, giv os det bedste, og vi vil betale hvad som helst. Det er et spørgsmål om pris. Så Dong er selvfølgelig, nu sagde jeg navnet, men det er ikke sikkert, vi skal skrive det i rapporterne. Men det kan vi komme med i slutningen af måneden, tror jeg, vi kan sige noget officielt om det, eller få lov til at sige noget officielt om det. Men der skal vi altså sidde og se på, hvorfor. Og Dong er selvfølgelig bekymret, fordi de har nu tabt kontrakten på Borsele 3 og 4. De vandt Borsele 1 og 2 nede i, og er nu interesseret i at se, hvordan skal vi komme videre. Så ganske kort, budskabet til politikerne. Det, som man er i gang med at få til, hvor man får noget af det virkemiddelapparat, som hedder GIEK, eksportkredit og sådan noget, på plads, det er en vældig god ordning. Når jeg var over i Skotland sammen med nogle af de her branchefolk, der fortalte Scottish Developmenters jo, hvordan der var ledes, og jeg havde et møde med noget, der hedder UKTI, og de sagde, ja, kom over til os, vi giver jer 80% støtte på alle garantier. I Norge kan vi få 50. Men folkene er i gang. Der sker noget på GIEK og eksportkredit, og det er vigtigt for at holde teknologien i orden. Og så kan jeg sige, toget er værd at gå. Det er teknologier, som er. For det, der sidder mest af i dag, som jeg opfatter i Norge, det er, at der er nogle få bedrifter, der leverer noget. Der er nogen, der har leveret noget vældig stort, som jeg ikke tror blev videreført, for eksempel Able Transformers-platformen, som blev bygget i Haugesund. Det tror jeg ikke, vi ser så meget af mere i Norge. Det er væsentligt mindre ting nu. Men det er små bedrifter, og så ser vi universiteter og sådan noget, som styrer på det. Men det har altså ikke været særlig mange bedrifter i Norge, som har tjent godt på offshore vind. Vi har Siem og sådan et par, som virkelig gør det godt. Okay? Men man kan komme til at tjene mye penge på dette her på sigt, det er du sikker på? Ja, sikker. Altså, det går ikke an at drive en bedrift uden at være optimist. Så hvis du er inkarneret pessimist, så tror jeg ikke, du skal gå ind i offshore vind eller nogen, så skal du i udgangspunkt ikke drive bedrift i det hele taget. Men jo, det er en bedrift, og Dong er jo interesseret i at snakke med os, hvordan kan vi få noget til, hvordan kan vi gøre noget, som gør, at vi kan få et både billigere system og interesseret i at få et samarbejde, som man kender fra olie og gas, som Statoil jo har haft med en masse af sine underleverandører, hvor de ikke bare sidder på den ene side og siger, vi vil have og laves pris for ordren, og så bliver der så en kamp, efter man har fået ordren, hvor vi som leverandør ønsker at levere akkurat det, vi har skrevet under på, og ikke en millimeter mere, mens man fra de andre ønsker, vi kunne godt tænke os, at man får et samarbejde. Det er ting, som er vigtige, og hvis man kan det, så kan man også tjene penge i offshore vind. Vi har i hvert fald tjent penge i offshore vind, og det har vi tænkt os at gøre i fremtiden også. Ja. Det var løfterigt. Tusind tak skal du have. Men det kræves en applaus først.